Ja, okay, så har vi lige en lille test her af vores Garrett Ace 150 metaldetektor. Og den er så indstillet til det, der hedder coins, altså mønter. Og nu skal vi se, hvordan en dansk 50-øre den siger. Rimelig klart udslag på coins. Går vi over til 1 kronen. Den går altså ind som nikkel, og ikke som rent en mønt, hvilket man skal være opmærksom på, når den ligger i jorden. Går vi over til 2 kroner, danske 2 kroner. Det samme, også nikkel. Går vi over til den danske 5 kroner. Sjovt nok, så er den ikke helt så tydelig der. Men giver alligevel udslag. Men faktisk noget, der minder om en... Som, ja, lidt blanding mellem nikkel og mønt. Og så går vi over til en dansk 10'er. Den giver altså ren udslag på coin. Så nu vil Mads her lige prøve at vise, hvordan at man bruger sådan en metaldetektor Garrett Ace 150, når man er 9 år gammel. Så er der et eller andet i jorden der. Se, der siger den ring 6 ned. Men den er svær. Vi prøver at grave. Lige der.